Hvad var det? Det er en Fanta Lemon. Smager den godt? Den smager ikke bare godt. Den er fantastisk. Nu kan jeg jo ikke andet end at fantasere om den. Skal vi have en? Hvad er det dog for en himmelsk lyd? Kom her og udbyg din fantasi. Prøv den helt nye Fanta Lemon. Den udbygger din fantasi.